Jeg har tre kopper vand her. Det skulle have været kaffe. En varm og en lunken og en kold. Det er ikke sikkert, at alle kan se det her, eller så kan I måske forestille jer det. Kan I se tre kopper på skærmen også? Eller så kan I forestille jer tre kopper. Hvad kan I bedst lide? Varm kaffe, eller lunken kaffe, eller kold kaffe? Ikke sandt? I tirsdags, der stod jeg i caféen, og i menighedscaféen, og jeg stod ved kaffebaren. Der var ikke nogen, der bestilte lunken kaffe. Der var nogen, der bestilte varm kaffe. Og der var ikke nogen, der bestilte varm eller lunken kakao. De skulle enten have den varm kakao med is, eller kold kakao med is. Hvad er det for noget med det der temperatur? Det er det, der skal handle om i dag. Det kan jo være forskel på, hvordan temperaturen skal være. Hvis du for eksempel tager en god vin, den skal ikke være for kold, den skal ikke være for varm. Den må gerne være sådan lidt, måske lunken, vil du nok ikke kalde den, tempereret. Men hvad med en kristen? Hvad temperatur skal en kristen have? Skal hun være kold, eller lunken, eller varm? Jesus han skrev det her brev til menigheden i Laodikea, som Simon underviste om i formiddags, og som jeg lige nu vil læse for jer. Det er et brev til menigheden der, hvor de lever i en by, som er rig, en velfungerende by i den vestlige del af det nuværende Tyrkiet. Og Jesus han siger til Johannes, som skal skrive det her. Hvis ellers den her virker. Sådan. Og skriv til englen for menigheden i Laodikea. Dette siger Amen, det troværdige og sandtro vidne, Guds skabnings ophav. Jeg kender dine gerninger. Du er hverken kold eller varm. Gid, du var enten kold eller varm. Men nu, da du er lunken, og hverken kold eller varm, vil jeg udspy dig af min mund. Og siden du siger, jeg er rig, jeg har samlet til hus, jeg mangler intet, og du ikke ved, at hvis nogen er elendig og ynkelig og fattig og blind og nøgen, så er det dig. Så råder jeg dig til, hos mig, at købe guld, der er lutret i ild, for at du kan blive rig, og hvide klæder at iføre dig, for at din nøgenheds skam ikke skal ses, og salve til at salve dine øjne med, for at du kan se. Alle dem, jeg elsker, revser og tugter jeg. Vær nedkær og omvend dig. Se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham og han med mig. Den, der sejrer, vil jeg give sæde hos mig på min trone, ligesom jeg har sejret, og tage sæde hos min far på hans trone. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Det lyder jo nærmest som Donald Trump i et dårligt tweet. Det er sådan, siger han næsten. Ikke sandt? Hvordan er han taler til mennesker? Nu er du da lunken. Så spytter jeg dig ud. Prøv at forestille dig, jeg spyttede nu. Altså, det ville være frastødende, tenderende, ulækkert og usmageligt. Hvor mange af jer har prøvet at blive spyttet på? Prøv at lade op med en hånd. Okay, det er ret mange. Det troede jeg faktisk ikke. Der er nok ikke nogen af jer, der har prøvet at blive spyttet med. Det håber jeg ikke. Du er hverken kold eller varm, men lunken. Derfor vil jeg spytte dig ud. Jeg vil udspy dig af min mund. Hvad er det, Jesus gør? Drikker han kristne til aftenkaffe? Drikker han lige sådan? Hvad temperatur har de i aften? Så vurderer han lige, er de kolde i aften, eller er de lunkne i aften, eller er de varme i aften? Hvad du? Og så sidder Gud, Far, Helligånden, Jesus sammen og tænker, ej, ham der, han spytter ud, han smager ikke så godt. Hvad er det for noget, det Jesus han taler om her? Du er hverken kold eller varm, men du er lunken, og derfor vil jeg udspy dig, spytte dig ud. Har Jesus sådan et kristentermometer, et troometer, hvor han kan måle vores tro? Og hvor det er at være varm, det er at være en helhjertet kristen, en glad kristen, en har vidnesbyrd.
en der rejser sig op og siger noget, løfter hænderne. Han koldt er at være ikke kristen, altså et ufrelst menneske. Men det har han alligevel respekt for. Men de lunkne, det er sådan de halvhjertede, dem som sådan lidt sløv, lidt midt imellem. Så nogen som også der altid synes, at vi får ikke læst så meget i Bibelen, og vi får ikke vidnet så meget, vi beder os lidt, og tror for lidt, og på mange måder føler sig hjælpeløs i at leve et troværdigt liv. Og så kommer Jesus for at måle vores temperatur, din, min temperatur. Og så spytter han det ud. Han spytter det ud. Os, der er lunkne. Dem er os, der er lunkne. Er det det, Jesus taler om? Simon, han nævnte i formiddag om byen Laodikea, at de ikke sådan havde kilder, varme, kolde kilder, som de kunne drikke af og bruge til deres, det de bare bruger vand til, ikke? Og derfor havde de sådan nogle akvedukter, hvor vandet bliver ført til byen. Og det gjorde, at fordi dernede er det også varmt og tørt. Og det gjorde, at vandet blev lunkent. Og det var ikke, fordi Jesus han ikke kunne lide lunken vand eller lunken kaffe. Det er ikke, fordi det er ulækkert, usmageligt, ligesom hvis man får sådan en lunken kaffe. Man kan sådan blive overrasket og spytte det ud. Det er ikke, fordi han spytter lunkende kristne ud. Det er ikke, fordi han væmmes. Det er, fordi det er farligt. Fordi det der er med vand, med lunken vand, der lever bakterierne. Du bliver syg af det. Kolibakterier, listeriebakterier, hvad ved jeg? Jeg kender lige en, der kom til at drikke noget vand i et lunkent lejeland i København, og blev syg en hel uge af det næsten. Du bliver syg af at drikke lunkent vand, kan du gøre. For det er farligt. Gid du enten kold eller varm, siger Jesus til menigheden i Laodikea. Jesus har ikke en trostemperaturskala, hvor han er ude på at vurdere og sådan lige placere jer på den skala. Men der er noget, der er farligt for kristne. Hvad er det? Hos de her kristne i Laodikea, vi hører ikke noget med, at de er utilfredse, eller sådan lidt, nogen, der ikke lige er så gode, eller sådan, ikke lige lykkes så godt med det, de skal, eller sådan lidt halvlunkne. Hvad er det, de siger? De er faktisk ikke utilfredse. De er selvtilfredse. Jeg er rig. Jeg har samlet til hus. Jeg mangler sådan set ikke rigtig noget. Og det er lige præcis det, der er lunkenhed i bibelsk betydning. Lunkenhed betyder selvtilfredshed. At ville klare sig selv. Uafhængig af Jesus, som Simon snakkede om i formiddags. Og der er det med selvtilfredshed. Tag altid en kammerat med. Selvbedrag. Fordi det er et bedrag, at vi kan klare os selv. Der er noget, som vi ikke kan klare. Uanset hvor meget og dygtig og god, og du synes, du kan klare. Der er noget, du ikke kan klare. Og så tror du, så lever du i et bedrag. Du som er rig og selvtilfreds. Hvis nogen er elendig og ynkelig og fattig og nøgen og blind, så er det dig. Hej. Hej, hvor hyggeligt, du kom forbi. Ja. Ja. Hvordan går det egentlig med dit arbejde og med din familie? Jamen, det går egentlig ganske udmærket. Jo, tak. Det går nok. Ja. Hvad med det der, du kæmper med noget stress og sådan noget for nogle år siden? Hvordan går det med det? Det der stress? Det var træls, da det var, ikke? Mm. Men nu, jeg synes, jeg fik god hjælp af til en psykolog, og det var virkelig godt. Jeg har fået nogle gode redskaber til at lære at håndtere de der svære situationer, så jeg synes egentlig, det går meget godt. Jeg har lært at klare det, så ja. Ja. Okay. Men ved du hvad? Det var hyggeligt, du kiggede forbi. Ja. Vi ses lige en anden gang, ikke? Jeg bor på nummer 351. Okay. 531, tror jeg nok. Ja. Vi ses, ikke? Okay. Ja. Okay. Der var lige en, jeg måtte hilse på. Det var en af dem, jeg mødte på pladsen. Jeg ved dem der, man lige møder, og det er hyggeligt. Men det er også fint, når de smutter igen, ikke? Det kan blive sådan lidt for meget, og jeg kender mig heller ikke så meget. Nå. Hvad kom vi fra?
Jo, menigheden Laodikea, de havde nok. De manglede ikke noget. De har nok sagt goddag til ham, hils på ham. Givet ham et håndtryk. Men de havde faktisk ikke behov for mere. De er bare hilste på Jesus. Og så gik de videre, for de kunne godt klare sig. I cirka år 60 efter Kristus, der var der et voldsomt jordskælv i området omkring Laodikea, og som smadrede byen ret voldsomt. Og det fortælles, at de betalte selv alle omkostninger for at genopbygge den her by. Den var blevet meget hårdt ramt, men de betalte alle omkostningerne. Der er en historiker fra samtiden, han siger sådan her, Tacitus: Laodikea rejste sig af ruinerne gennem sine egne tilhængeres styrke, helt uden hjælp for os. Wow, det er flot, ikke? De klarede det helt selv. Hvor er det flot. Helt uden hjælp udenfra. Det er sådan nogle gode historier, vi skal fortælle. De kæmpede sig op. Klarede det. Og det er præcis sådan, menighedens forhold til Jesus er blevet. Egentlig godt kunne lide. Han var meget rar. Men samtidig holdt ham ud i en armslængde. Fordi de så ikke nogen grund til at lade ham komme tættere på. Du er god nok, Jesus. Jeg vil gerne hilse på dig. Men jeg skal også videre. Du behøver også ikke redde mig. Det er ligesom vores kære ven. Han trykker hånden på med Macron. Du er god nok, Macron. Jeg klarer mig selv. America first. Vi klarer os. Du behøver ikke redde mig. Jeg har ikke brug for dig. Har du overhovedet brug for Jesus i dit liv? Har du det? Du har måske både husforsikring, arbejdsløshedsforsikring, ulykkesforsikring, rejseforsikring, bilforsikring, cykelforsikring, og så en pensionsomsparing. Du har en rimelig solid familie, der tager sig af dig, hvis der skulle ske noget. Du har et godt sundhedsvæsen. Hvad skal du egentlig bruge Jesus til? Jo, vi kan stikke ham sådan et godt håndtryk en gang imellem. Så når vi er på camping, er sådan til gudstjeneste, sådan, der kan give sådan lidt åndelig fairness-garniture, der gør det sådan lidt lækkert, ekstra meningsfuldt at bruge sin uge på camping. Der hilser på ham, når han kom forbi. Lunken. Og går egentlig bare videre. Selvbedraget. Fordi du tror, det går egentlig meget godt. Men er du lunken og hverken varm eller kold, vil jeg udspy dig i min mund, siger Jesus. Hvad er det for noget larm? Hvad sker der? Ja, hvad er der? Ja, du, undskyld, det er fordi, vi holder fest. Det er Louise, der lige er kommet hjem. Nå, okay, fedt nok. Men jeg kan ikke lige prøve, lad lige være med larmen, så jeg er lige i gang med en tale her. Har du ikke lyst til at være med sådan? Altså, det er super fedt. Ja. Jeg er lige i gang med at snakke om, at Jesus vil udspy nogle kristne af den mund. Det er sådan ret alvorligt. Og jeg er ikke lige sådan i festmode lige nu. Nej. Ellers tak. En anden gang, tror jeg. Ja. Det er lidt for meget lige nu. Men ja, god fest til jer. Tak. Ja. Kender I dem, der er for meget? Kender I dem, der er for meget? Dem, der er bare altid glade. Den, der altid løfter hænderne, når lovsangen lukker øjnene og ser utrolig inderlig ud. Den, der altid har et godt vidnesbyrd. De er glade for Jesus, så irriterende positive. Fordi og så simpelt og så festligt er livet ikke bare. Eller for ikke nævne dem, som altid er så alvorlige. Særligt, når det handler om Gud og tro. Fordi det er sådan en ekstra form, der er alvorligt. Men det altid taler om forfald, om synd og bekendelse og dom. I ved, der hvor det ikke er nogen far for, at festen tager overhånden. I ved, hvor det bliver for meget, ikke? For radikalt, for mørkt, for happy-clappy. Og vi står og kigger på dem. Og betragter dem. Måske forarvet eller forundret. Skal vi ikke lige prøve at finde en balance her i livet i stedet for? Selvfølgelig er der noget, der er skidt, og noget, der er godt, ikke?
Man skal ikke være så radikal. Det skal ikke være kun alvorligt. Det skal ikke bare alvorligt. Det skal ikke bare være glad. Kan I høre den lyd? Nå, okay, godt. Der er en lyd på computeren, som for 5 minutter siden skulle have været på højtaleren. Jeg blev lidt undskyld. Dem der, hvor det blev for meget. Og så sidder vi, du og jeg måske, som sådan en, og så betragter dem. Ikke bare til andre kristne, betragter andre kristne og bliver lidt farvet på, hvordan de er eller opfører sig. Men måske til Jesus selv. Sådan lidt lunken, der afbalancerer, sådan lidt på afstand og sådan. Så kan man sådan lidt vurdere, hvad man synes, om det er meget godt, eller sådan. Og hvis vi lige sådan, nogenlunde finder en balance i det, eller sådan. At jeg er blevet en tilskuer til glæden og til alvoren. Sådan i lidt selvfed tilbagelænethed. En tilskuer til evangeliet, til det gode budskab. I stedet for at være en modtager. Det er ligesom at sidde på måske et kunstmuseum og betragte et kunstværk og vurdere det. Vurdere Guds ord. Jo, det er meget godt, eller det er ikke så godt. I stedet for at være en modtager. Men Jesus er ikke en genstand, vi betragter på afstand, som tilskuer. Og hvor det handler om at finde balance. Han er Guds søn. Den levende Guds søn. Den almægtige levende Guds søn. Som taler til dig. Jesus har i Matteus evangeliet kapitel 11 sådan en sammenligning med den her at betragte udefra. At være en betragter til budskabet til ham. Fordi jøderne havde afvist både Jesus og Johannes Døber. De var for meget. Johannes Døber, han var for radikal. Han var besat, han var psykopatisk, kaldte de ham nærmest. Og Jesus, han var sådan lidt for løs i kanterne. Han festede og drak og hang ud med det forkerte. Og så siger Jesus til dem: vi spillede på fløjte for jer, men I dansede ikke. De sad ugidelige på torvet, når børnene inviterede dem med i lejen. Sådan var jøderne. Sådan er den lunkne. Så jeg bare betragter lidt på afstand. Han danser ikke, når Jesus spiller på fløjte. Den glæde, Jesus forkyndte, vandt ikke gehør. De tog ikke del i glæden. De var tilskuere, ikke modtagere. Det er lidt ligesom, I kender måske beretningen om faren, der har 2 sønner, og hvor den ene sønner stikker af med arven, og kommer tilbage, og fortryder at komme tilbage, og faren tager imod ham med åbne arme. Og så går faren ud til den ældste bror, og inviterer ham ind til fest. Nej, det vil jeg ikke, siger den ældste bror. Det var ligesom ikke hans fest. Han vil hellere stå udenfor og være forarvet, eller fornærmet. Jesus holder en fest, og du er inviteret med. Ikke for at du skal stå udenfor og betragte og kigge på det, men for at komme med. Når han siger komme, så skal du komme. Så skal du ikke stå og kigge og overveje, om du skal komme, så skal du komme. Vi spillede på fløjte, men I dansede ikke. Vi spillede klagesang, men I sørgede ikke. Når der blev sunget klagesange. Når Johannes Døber prædikede dom og omvendelse, så blev man hurtigt færdig med ham. Det var for meget. De kiggede på. Ingen af delene trængte igennem. Kender I det? Og være blevet sådan en tilskuer? Er du blevet sådan en tilskuer til Jesus? Hvor du sidder sådan lidt lunken, afbalanceret, sådan lidt selvtilfreds, med selvkontrol, og undskylder dig med det for meget, så du tager ikke del i dansen, du tager ikke del i sorgen. Du er ikke bange for dommen, for det er for dystert, det er for radikalt, det er for meget. Du er ikke rigtig glad for frelsen, fordi det siger da ikke rigtig noget, sådan lige når du sådan lytter til det. Det er for happy-clappy. Hvis du bliver en tilskuer til Jesus, en betragter,
så vil jeg gerne invitere dig ind på scenen. Ind og danse. Ind og sørge. Kom væk fra tilskuerrollen, for Jesus taler til dig. Ikke til din sidemand. Og der er grund til at sørge. Der er grund til at føle kulde. Der er grund til at blive kold. Og ulydighed i mit liv. Og løgn i mit liv. Og fejhed i mit liv. Og falskhed i mit liv. Og hykleri i mit liv. Og misundelse i mit liv. Og afgudstyrkelse i mit liv. Og ugidelighed i mit liv. Og grådighed i mit liv. Alt det Guden fordømmer. Og når han fordømmer det, så skal jeg synge klagesang. Så er der grund til at klage over det. Men han spiller ikke bare klagesang, han spiller også på fløjte. Fordi der er grund til at glæde sig over, at han kan gøre den kolde varm. Han kan da gøre den lunkende varm. Og der er grund til at blive varm og være varm. Fordi Guds rige er nær og tilgængeligt. Festen er lige ved dig, på den anden side af døren. Jesus har faktisk offret sit liv for dig og frelst dig. Der er grund til dans. Der bliver masser af mulighed for det i aften. Giv den gas. Lad være med bare at være en betragter. Giv den der gas. Dans med ham. Dans for ham. Kom til mig. Jeg har guld, der kan gøre dig rig. Jeg har tøj, som er rent, som du har fået på, og som dækker al din skam. Jeg har salve til dine øjne, så du kan komme til at se, at der er en fest. Og det er en fest for dig. Kom med ind til festen. Og bliv varm. Men er du lumpen, og hverken varm eller kold, så vil jeg udspytte dig af min mund. Hej så. Hej igen. Hej. Jeg har lige et spørgsmål. Ja, kort. Hvorfor er det, du tænker så meget på, hvad folk de egentlig tænker om din tale? Mig? Hvad? Ja. Hvad folk tænker om min tale? Tror du, jeg går og tænker over, hvad folk synes om min tale? Nå. Altså, tror du bare, jeg står her og er selvoptaget? Jeg står lige og snakker om Jesus. Jeg tænker bare på, altså det er jo fedt, at du står og snakker om Jesus. Ja. Men hvorfor gør du så kun nu? Altså du har haft hele ugen til at kunne gøre det med folk her på camping. Ja, men der er også meget, altså der er også alt muligt andet, jeg skulle ikke. Og sådan, så, det er meget, tak for din gode idéer. Men kan du ikke komme igen en anden gang, fordi at, jeg er i gang med noget her, og du forstyrrer faktisk lidt. Og tiden går, og der er praise night i aften, og jeg tror, folk bliver sådan lidt trætte af det, hvis det bliver alt for langt det her. Men ved du hvad, jeg prædiker jeg faktisk igen på søndag til gudstjeneste Herning Bykirke, kl. 10, søndag formiddag. Kom der, ikke? Nej, okay, det er faktisk ikke, det er faktisk, jeg så har overlovet, det er først sådan 3 uger, men kom 3 uger, så, ja, så kan vi snakke, så må du gerne, ja. Okay. Super, gode spørgsmål. Ja, det er plat, ikke? Det ved jeg godt. Men det er så besværligt at lukke Jesus ind i den dør. Se, jeg står ved døren og banker på, siger han. Men det er så besværligt at lukke ham ind. Fordi han stiller sådan nogle irriterende spørgsmål. Han stiller sådan nogle irriterende spørgsmål. Han forholder sig til mine prioriteringer. Han kalder mig ynkelig, fattig, blind. Selvom jeg synes, jeg er rig. Og jeg faktisk ikke rigtig mangler noget. Jeg har både hus og bil. Jeg ved godt, det kun er en Ford Focus. Og jeg har familie og børn. Jeg har... Der er 2 ting, jeg vil ønske, Jesus han aldrig nogensinde talt om eller spurgt mig om. Den ene, det er min kærlighed til andre mennesker. Søren, hvorfor vælger du altid dig selv, i stedet for at tjene andre? Den ene ting, min kærlighed til andre mennesker, det er så irriterende, når han spørger om det. Fordi det er meget rart bare at få lov til bare at passe sig selv. Den anden ting, jeg synes, det er så irriterende, han spørger om, det er min frygt for andre mennesker. Deres anerkendelse, eller mangel på samme.
Hvorfor er du så bange, Søren, for at mennesker ikke skal anerkende dig? Jeg har anerkendt dig. Jeg har skabt dig. Jeg har givet mit liv for dig. Hvad større anerkendelse kan du få? Hvorfor er du så bange for, hvad mennesker tænker om dig? Hvorfor er du så selvoptaget, Søren? Måske er der andre ting, at du ville ønske, at Jesus han ikke blandede sig i dit liv. Det kunne være dit forhold til alkohol, det kunne være, at du går sådan lidt småliv og hister her, at du går i seng med din kæreste, eller hvordan du bruger dine penge, at du kun bruger dem på dig selv og ikke på andre. Hvorfor kan jeg ikke bare få lov at være sådan lidt lækker lunken? Sådan en kristen på en cool måde, hvor at det sådan lidt er sådan en, man har sådan et helt normalt liv, og kan leve sådan nogenlunde tjekket og have en god løn, og så kan man gå til nogle møder en gang med dem, så man får lidt mening i sit liv. Nogle gange så kan jeg have så meget lyst til at sige, blande dig udenom Jesus. Det er mit liv, mit rådighedsbeløb, min seksualitet, min status, min tid. Det er så meget lettere, når han ikke forstyrrer. Så det kan jeg bare få lov til at være lunken. Og det er så lækkert at være lunken, synes jeg. Ordet Laodikea, som den her by hedder, betyder egentlig folkets ret, folket bestemmer. Det er så meget rar, når jeg selv bestemmer. Og kan klare mig selv. Er Jesus blevet sådan et forstyrrende element i dit liv? Så du måske har lyst til, eller måske allerede har smidt ham ud for døren. Eller måske sådan bare lige invitere ham ind igen. Måske på søndag, når at det godt være, at du ikke skal prædike. Men når at det passer, næste gang du er til MU, næste gang du er til møde, næste gang du er til gudstjeneste, næste gang du er i bibelgruppen. Når jeg skal nu sammen med de kristne, så må du gerne forstyrre Jesus, så må du gerne stille spørgsmål, så må du gerne udfordre mig, så må du gerne tale til mig. Men ikke lige her på arbejdspladsen, hvor jeg sidder i skurvognen, eller hvor jeg sidder i klasserummet. Det forstyrrer lidt at forholde mig til det der, Jesus. Men Jesus han spørger ind i vores liv, og han forstyrrer vores liv, også når det er så meget irriterende. Fordi vi alle sammen er ligesom kaffe. Jeg har stadig 3 kopper herover. Det ved jeg godt, det ikke er kaffe, men vand, fordi jeg kunne ikke nå at finde noget kaffe. Det var en kold, det var en lunken, så var en varm. Eller hvad? Er de stadigvæk? Altså, den var virkelig kold og lunken og varm. Nej, undskyld. Kold, lunken, varm. Er de stadigvæk kold, lunken, varm? Nej, jeg ved godt. Hvis man prædiker en time mere, så bliver effekten virkelig god. Fordi der er sådan det med sådan en væske her, med kaffe. At det tilpasser sig omgivelserne. Hvis vi lader dem her stå, måske en halv time mere, så vil de alle sammen have samme temperatur. Så vil de alle sammen være lunkne, eller ved godt, det ikke er lunkne lige her. Når man lader kaffen stå, så får de alle sammen af tiden den samme temperatur. Uden vi opdager det. Jeg ved ikke, måske har I kigget på dem der og tænkt, hvornår bliver de lunkne? Måske har du slet ikke tænkt på det. Og det er grundlæggende ikke sådan, det er med os. Måske kan du tænke på et tidspunkt, hvor du giver op med ting i dit liv. Og hvor du virkelig blev kold for Guds dom, for Guds lov. Jeg tænkte på et tidspunkt, hvor du var varm for Jesus. Hvor blev det af? Og det kommer lige pludselig. Pludselig bliver du lunken. Pludselig bliver du ligeglad. Pludselig bliver du en tilskuer. Pludselig bliver han et forstyrrende element i dit liv, i stedet for et frelsende element i dit liv. Og det, der sker, det er, at det at blive lunken, det sker sig selv. Det er en naturlov, at de der væsker, de bliver som deres omgivelser. Og det er også sådan, det er med os. Det er naturlov, at vi bliver som vores omgivelser. Og hvis ikke vi gør noget, hvis vi bare lader stå til, hvis ikke han får lov at forstyrre vores liv, så bliver vi lunkne. Det er derfor, vi skal omvende os. Det er derfor, vi skal beregne en ny rute. Det skal du gøre i aften. Og det kan du godt sige, men det gjorde jeg faktisk lige i går. Nej, det skal du også gøre i dag. Så det er noget, vi skal gøre hver dag.
Fordi det er naturlov, at vi bliver lunkne. At vi bare helt vil passe os selv. Og vi synes, det er lækkert at passe os selv. Og det er derfor, han skal ind og forstyrre vores liv. Det er derfor, han skal ind og gøre os kolde og gøre os varme. For det kan vi ikke gøre os selv. Du kan putte den i køleskab, så bliver den kold. Og du kan putte den i en ovn, eller det er nok dumt med en plastikkop. Men du kan putte den i en koger eller en, som bliver varm. Men det sker ikke af sig selv. Af sig selv, så vil de bare blive lunkne. Og det er derfor, du har brug for Jesus. Det er derfor, du har brug for at høre hans ord. Og lad ham komme ind, så han kan gøre dig varm. For hvis du er lunken, og hverken varm eller kold, så vil jeg udspy dig i min mund, siger Jesus. Er du lunken? Jeg aner det ikke. Jeg kender nogen af jer. Jeg aner det ikke. Men har du det bedste med i grunden at klare dig uden Jesus? Du hilser på ham, når han kommer forbi. Hej, hyggeligt at se dig. Vi må lige snakkes ved, ikke? Ligesom en af dem, du møder her på campingpladsen. Er han blevet sådan en, du helst egentlig har lidt på afstand, når det lige passer? Behagelig afstand. Og en, som i virkeligheden mest bare sådan et forstyrrende element, du helst holder uden døren. Hvad vil Jesus sige til sådan nogen som os, der er blevet sådan? Han siger to ting. Jeg glemmer den her, beklager. Nu du er lunken, det for det første. Nu du er lunken og hverken kold eller varm, vil jeg udspy dig af min mund. Hvis du forbliver lunken, hvis du lukker døren for ham, så vil han ikke kendes ved dig, og du vil gå fortabt. Men han siger også noget mere. Fordi der er en åben dør for den lunkne. Han siger sådan her, vær nedkær og omvend dig. Se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig åbne døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham og han med mig. Den, der sejrer, det vil sige, åbner døren og lukker mig ind, vil jeg give sæde hos mig på min trone. Han giver en advarsel til os, der er lunkne. Men giver os et løfte til os. At han står uden for vores dør og banker på. Og hvis vi hører ham og lukker ham ind, så vil han have fællesskab med os. Og gør os varme. Og gør os kolde. Jeg står uden for din dør og banker. Min dør er åben. Må jeg komme ind i din, siger Jesus. Der er det med sådan et, den dør, som er ind til dit liv. Den er lidt anderledes. Den har to håndtag. Døren ind til dit liv, dit hjerte, den har kun et håndtag. Og det er på din side af døren. Du kan ikke, der er ikke nogen, der kan sparke døren ind til dit hjerte, til din tro. Jesus kan ikke gøre det. Andre mennesker kan ikke gøre det. Der er et sted i dit hjerte, som mennesker kun kan komme ind i, og som Jesus kun kan komme ind i, hvis du åbner, fordi det er på din side, der han taget sidder. Kun dig, der kan lukke ham ind. Og hvorfor skulle du lukke ham ind? Det er, fordi du ikke kan klare dig selv. Det er, fordi en dag, så kommer Jesus og holder dom. Kommer på sin trone og holder dom. Så skal du ikke klare dig selv. Uanset hvor from og dygtig, klog, rig, flot, lækker du er. Så kan du ikke klare dig selv. For det er noget, du ikke kan. Det er, at du kan ikke gøre dig selv ren. Du kan ikke gøre dig selv hellig. Du kan ikke gøre dig selv retfærdig. Du kan ikke gøre dig selv perfekt. Og det er kun den, der er perfekt og ren og hellig og retfærdig, der kommer ind i Guds rige. Det er ligesom et lille barn, der tager imod det. Og bliver gjort ren, hellig, retfærdig, perfekt. Og det bliver vi, fordi han har gjort os ren, da han døde på korset. Og det må du fordele i. Ikke bare betragte, eller måske beundre, men fordele i det, og blive det, ren,
hellig, perfekt. Og derfor han siger, lad mig komme ind og gøre det i dit liv. Luk mig ind i din lunkenhed. Du som prøver at klare dig selv. Lad mig klare det, du ikke kan klare. Red dig for dommen og døden. Du som betragter mig i stedet for lyt til mig. Jeg taler til dig lige nu. Lad mig spille en klagesang for dig. Fordi der er ting i dit liv, du skal gøre op med. Lad mig spille fløjte for dig. Lad mig fortælle, hvor meget jeg elsker dig. Så du kan danse. Og lad mig forstyrre dig. Lad mig komme ind og gøre dig varm eller kold. Fordi ellers bliver du lunken. Og det siger han lige nu til os. Og hvis du oplever lige nu, her i aften eller i den her uge, at Gud ved sin ånd taler til dig, at du bliver lunken, og han står og banker på din dør, for at gøre dig varm og kold, så gå til forbøn herefter. Der er masser af mulighed for det herover, dernede bagved, eller du kan tage fat i din kone eller mand eller din ven i en kampvogn. Snak med nogen, gå til forbøn. Lad være med at tænke, ej på søndag, det passer lige bedre på søndag, fordi der er praise night bagefter, ikke? Og det er ligesom ugens højdepunkt. Og det er sådan lidt fæsen at gå glip af det, så vi har ikke lige tid til at snakke lige nu, Jesus. Det kan også være, at du bare skal tage til praise night og give den gas, og glæde dig over, hvor vidunderlig en Gud han er. Han har elsket dig og gjort dig ren. Lad os bede. Herre, giv os ører og høre med, så vi hører, hvad du siger til os. At du inviterer os indenfor, det banker på vores dør, og inviterer dig selv indenfor i vores liv, for at vi kan komme indenfor hos dig i dit rige. Så tager du også ved hånden og tager dig med ind i dit rige, hvor du vil spille fløjte for os og danse for os. Danse med os, vi må danse og glæde os over, at du elsker selv sådan nogle lunkne som os. Herre, gør os varme. Amen. Hej Søren. Hej, det er dig. Må jeg komme ind for? Jeg har tøj med, må jeg gøre dig ren. Jeg har guld med, må jeg gøre dig rig. Jeg har salve med, må jeg åbne dine øjne. Jeg har mad med, må jeg have fællesskab med dig. Vil du have fællesskab med mig?